Jeg kan godt lide at få det med. Det skal vi se på det, så synes jeg, I skal gøre det. Hvis I ikke er med på det, så prøv. Godt. Hvis I tager det her. Jeg vil godt... I må godt lige prøve træerne først. Hvis I lige kommer med en træer. Men er det ikke træerne og fireren, der er sådan der, hvad man ikke vil løfte? Fireren, der løfter man ikke. Jamen, det du løftede. Jeg løftede min venstre fod. Efter jeg havde sat den af her, så løftede jeg den her af. Nå, ja. Skal man sådan have 10 millioner, når man gør det der? Hvad siger du? Skal man have 10 millioner, Nej, det var du får den ind. ikke løfte foden, når man gør? Det var det, man gjorde sådan. Den der, nu har jeg styret alle de millioner, når du gjorde det der, og så løfte det der.